der har hun lavet en hairstyle for mig. Vi klipper det bare sammen bagefter. Vi skal ikke putte ekstra i hånden, så det. Jeg har. Hvad skal man bruge? Du har en. Nej, jeg ordner hår. Så bliver det pølsehår for. Så kan vi. Nu har vi en hår. Så tager vi donuts. Putter vi den. Kan du sidde skråt med Mathilde? Nej, ikke skråt sådan her. Din lår skal være, du skal lige vente rundt. Nej, men de skal kunne se, hvad vi laver. Sådan der, ja. Så har vi sokken, eller donutsen her. Så putter vi dem igennem hår. Det er en hårdonut. Det er lidt svært, når jeg har en fag for mit pandehår, men det skal nok. Og så var det noget med, at man putter man til lige udenom. Det kan nok godt, man kan gøre det på en anden måde, jeg plejer at gøre på. Og så. Så det er pænt. Ja, det bliver rigtig pænt. Godt. Undskyld, det er den dårlige kvalitet. Men det er fordi, det er første gang, jeg laver en video på YouTube. Jeg er færdig. Der skal lige sættes en hårnål. Hvorfor er den anden lidt? Okay. Så har vi puttet en hold, eller 2 holdestikker, for at den kan holde. Så nu skal vi bare have spænder. Mange spænder, for at den holder. Ja, det er det. Hey, hvor gør det den god? Den her bruger man, den her. Nej, den skal du ikke bruge. Den har så mange stikker i, det er sygt. Så stikker. Nu skal jeg lige finde ud af, hvordan man gør det. Ja, det er også første gang, jeg ordner hår, men vi vil bare prøve lige at se en anden video. Mathilde! Der var nogle ånder med det hoved. Det skal på. Au! Ja. Har du hårspray? Eller nej? Så ruller vi det ud. Ja, det var den første video. Tada! Vi er færdige med håret. Det bliver jo så pænt, men altså. Okay.